Everybody get your fucking hands up. Hej og velkommen til den her Let's Play. Mit navn er Pits Gaming. Jeg streamer normalt på Twitch, så vi måske kender I mig derfra. Jeg har valgt at lave en Let's Play på 10 episoder på min nye kanal på YouTube. Jeg håber I vil kigge med. Og jeg har streamet, så jeg har lånt den her server af en, der kiggede med, og det tror jeg ikke rigtigt, der bliver nogle problemer med. Altså, vi har lavet nogle aftaler omkring det der og sådan noget. Så det bliver hyggeligt nok. Jeg skal som sagt se, hvor langt jeg kan komme på 10 episoder. Så lad os komme til sagen. Lad os prøve at få fundet et godt sted. Der er en zombie. Fuck mig. Ja, lad os prøve at finde et sted, hvor vi kan være. Hvad fanden? Hey, hvad fanden laver du her? Ja, fan! Prøv at, vi har talt om det her. Hvordan er du overhovedet kommet ind i en samtale med mig? Det ved jeg ikke. Hvad fanden laver du? Det er Pits Gaming Discord. Shameless plug. What the fuck? Hvor lang tid har du boet nede her? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, mens du har startet dit gear op, så har jeg kedet mig. Men jeg har stalket dig, og nu har jeg tænkt mig at være med i din episode, fordi... Hvad fanden, mand? Ja. Men det er skide godt. Jeg er for doven til at klippe det ud, så lad os bare køre. Okay. Skal vi komme til sagen? Jeg tror, vi skal starte med at hugge noget træ. Nej, skal jeg præsentere mig selv, eller er det bare mærkeligt? Jamen, så jeg ved jo ikke, hvad du hedder, så... Ej, gør du virkelig ikke det? Nej, men så kan jeg præsentere mig selv. Jeg hedder PH Venslo, og ja, jeg er mod på Pits stream. Twitch. Ja. Kæmpe fan. Kæmpe fan. Jeg har også været med i nogle af hans Twitch livestreams, hvis... Et par stykker om som så... Oh, what the fuck, der er mange zombier, mand! Jeg har landet liv tilbage! Hvorfor fanden var du også så længe? Vi kunne starte om dagen, men nu er nat. Oh my god, jeg sværger, vi dør. Jeg kan ikke engang løbe, skal vi bare... Noob-strategi. Ja, vi gemmer os ind i en hule. Nej, jeg slår mig bare ihjel, fordi nu... Okay, fair nok. Jeg har fundet noget sugarcane. Det tager jeg lige, før jeg dør. Ja, problemet bliver bare lige at finde dig igen, jo. Kan man sådan set sige. Ja. Det ved jeg så ikke lige, hvad jeg gør. Much later that the old narrator got tired of waiting, and they had to hire a new one. Ja, noob-strategi, grav os ned i et hul, kom. Der er sygt mange skeletter over det hele! Okay. Det er dejligt, Ferdinand, men nu dør vi så. Hvad gør vi? Som jord. Ned i et hul. Kom, vent, så der er plads til dig, Hvor er du? Nå, der. Jeg bliver dræbt. Nej, kom. Super, sådan der. Ja, men Lukas, jeg tror lige, måske vi skal vente dag før. Ja, jeg tror ikke rigtig, vi har en chance, og Nej. Jeg har ikke noget træ på mig, har du? Nej, jeg har kun jord, så skal vi bare lige vente til det bliver dag. Og sådan der, nu er det blevet dag. Tror du? Ja, det er dag. Jeg sagde det jo, mand. Der er sådan noget 20 minutter eller sådan noget i mig. Fuck dig, mand, så lukker du mig bare ud. Hvor længe tog det egentlig? Det er sådan 20-30 minutter. Der er et skelet, mand. Oh my god. Der er også et der, mand. Hvad sker der? Der er skelet over det hele her. Vi skal ud af skoven. Ja, de kan bare gemme sig noget. Ja. Nej, nu får jeg skakbeskeder. Jeg er så kendt. I'm fame. Hvad skal der ske? Jeg Hvad er sk- famous. Ja. Hvor er du henne? Oh my god, nu har vi allerede tabt hinanden. Jeg løber op i et bjerg. Jeg står op på træ nu. Jeg kan se dig. Ej, jeg skal lige få hugget noget træ måske. Ja, det er måske faktisk en god idé. Og vi skal også have noget mad, fordi jeg er begyndt at... Jeg har lidt mad. Har du det? Tror jeg. Kom. Jeg har noget mad til dig. Nej, der var også køer eller Ja, jeg har grise noget eller sådan noget mad. der. Ja. Værsgo. Okay.
Nej, vi skal nok lige få dræbt nogle køer først. Ja, hvis man bare bliver stående, mens man er til det rotten flesh, så mister man det ikke. Eller så mister man ikke en speed Mad. på det. Ja, mad, præcis. Det er det smarte ved det. Nå, jeg tror, jeg laver en økse. Ellers, hvis du... Vent lige. Jeg hørte ikke lige... Vi har 10 episoder, ikke? Jo. Eller... Ja, altså, hvis jeg får lov til at blive. Ja. Jeg tænker... Men det gør du da. Nu har jeg allerede spoleret det hele, så nu kan jeg lige så godt blive, ikke? Venso, var det du hed? Ej, din mik hakker lidt. Okay. Virker den nu? Fint. Ja, men den hakker bare sådan en gang imellem. Sådan der, nu burde den virke bedre. Yes, men nu tænker jeg bare lige, vi står her og hugger noget træ og laver en økse, bare sådan for, ja, hugget noget træ. Og så vender vi tilbage, når vi har nok træ. Og så er vi tilbage, og som I kan se, så har vi fået cleanet det her op, fordi vi tænkte, det er a pretty nice place to build a house. Awkward. Der er også flere stone tools. Ja, og så ja, var vi lige nede og få noget økseværk, og vi har som en... der er et æble. Hvor mange saplings har du? Jeg er sygt mange. Ja, vi har lige minet sådan lidt sten ud og sådan noget. Saplings, jeg har 18, og 2 af de der... Jeg har 12, og så 12 æbler også. Lol. Men der var sådan rimelig mange sådan træer her rundt omkring her for lidt tid siden. Nå, okay, jeg sætter noget af vores træ ind i den her kiste. Jeg har ikke så meget. Jeg har sådan okay meget. Vi er nok til at bygge sådan et rimelig stort hus, men vi skal nok ikke bruge det hele til hus. Nej. Så er vi også nok ikke over. Jeg tror også noget af det på det der hul, jeg gravede. Ja, men også for det her, der var sådan 2 lag eller sådan noget her. Nogle æbler, nogle saplings. Jeg tror ikke, jeg har brug for den her mere. Crafting. Kæft, jeg meget. Nå, den der skal jeg bruge. Nej, der skal lige noget af mine noget. Det er sgu også Jeg har rigtigt. lige lavet en pickaxe. Den skal jeg faktisk bruge. I kill you, creeper! Ja, slå dem ihjel. Jeg kan sige så klar. Jeg dræbte den faktisk. Tak. Der er også nogle køer, skal vi dræbe dem? Ja. Jeg går ned og, ved du hvad, jeg har lavet et sværd til dig så. Yes. Og jeg er snart heller... Vi har ikke rigtig brug for æbler, faktisk. Altså, jo så mad er de jo fint nok sauce. Ja, men vi har ikke brug for dem til andet end mad. Nå, nej. Det er mit. Ja. Det er fordi, jeg tænker på USC, der skal man bruge dem til at kunne... Ja. Jeg har lige bare lige en lille bit smule sten, så vi lige kan få... Er det dumt at sætte saplings? Det er det måske. Det er at være med. Det ved jeg sgu ikke helt. Jo, jeg laver lidt svært til os begge to. Nice. Ellers så bruger jeg bare min økse. Nej, her, der er stensvær. Okay, jeg kommer nu. Jeg har kastet det der på bakken. Et eller andet sted. Nice. Someplace. Vi kan få noget armor ud af læder, men vi skal jo faktisk skynde os alt, hvad vi kan. Vi skal sådan rigtig paste, fordi ellers så... Ja. Vi har jo ikke så lang tid. Har vi... Ja, jeg Hvor ved det længe ikke. kommer episoderne til at vare? Sådan 30-40 minutter måske. Ja, det kommer an på, hvor meget film. Altså, nu klipper vi jo også. Nu har vi... Jeg tror allerede, vi har filmet sådan, eller... Sådan, altså, den har kørt i hvad? Sådan... I forhold til det, lige da vi startede episoden... 20 minutter måske. 20 minutters tid. Nej, lidt mere, tror jeg. Og deromkring... Der var også lige nogle tekniske problemer der til at starte med, da vi lige sådan skulle surprise. Nej. Det var rigtig surprise, altså. Det var slet ikke planlagt. Det var overhovedet ikke planlagt. Nej, det tekniske problem var dig, at du kom op sådan tilfældigt. Ja, selvfølgelig ikke. Jeg kom bare sådan, det så. Du må gerne lave en furnace, eller en ovn. Nå, ja, jeg har lige brugt af min sten på at lave en masse redskaber, som jeg ikke har brug for. Okay. Så det er super. Jeg har også fået en del kør. Jeg laver mig en hjelm. Og så kan du få et stykke læder, fordi jeg er så gavmild. Bare læg det ind i kisten, jeg gider ikke gå rundt med det. Hjelmen er det bedste stykke armor, sværger. Ja, det er jo det, der beskytter mindst, men det er jo det bedste. Ja, sammen med... Hvis man godt kan lide at gå med sådan en meget stram hovedbeklædning. Ja, det.
Så blev der stille fra Vinsos side af. Hvad er Vinso? Nej, overhovedet ikke. Det var bare din far, der kom hjem eller sådan noget sikkert. Jeg tror, ja, det er det. Jeg skal lige huske, hvilken køn personen var, der kom ind ad døren. Ja. Jeg laver en ovn nu. Altså, jeg også måske kommer lidt for langt væk, men jeg har fundet nogle caves og sådan noget, som vi måske kan udforske senere. Vinso, jeg kunne meget godt tænke mig at få bygget bare sådan en lille bunke træ, så vi lige havde noget sådan til, når det var, at det blev mørkt. Okay, altså jeg kan godt lave en lille sådan flot dekoration. Jeg bygger bare en Nej, det skal ikke være fuldstændig noobet, men... Nej, det bliver bare til at overleve natten. Okay, jeg laver noget pænere ved siden af. Så slet det af, man. Nej, det er faktisk okay. Jeg kan godt, I can make this work. Det er en fucking firkant. Bare fordi Minecraft er firkantet, behøver ikke, at du skal lave firkantede Huse, det er rigtigt noget. huse. Det plejer jeg heller ikke at gøre. Som Simon. Se, det var et virkelig klassisk noobson-hus. Med sådan, for at gøre det lidt pænt, så putter man noget oakwood i siderne. Ja. Og det er bare lige til de her pauser, der kommer det, fordi nogle gange så serveren, den popper sådan alt muligt pis op i hovedet på os. Fordi det er sådan noget... Jeg har fundet kul. Jeg er ved at dø af sult. Du må gerne hakke det der kul, så vi kan få noget med. Ja. Og så stjæler jeg lige din økse, fordi jeg er i gang med at lave vores hus. Ja, jeg skal lige... Hvad fanden? What the fuck? Det er glitch, det der. Så. Det var sådan der, jeg vendte mig om, ikke? Og så lige pludselig oh my god, så står jeg bare og hopper i det samme hul. Og jeg vendte mig bare sådan om, og så lige pludselig så glitchede den. Det er svært at arbejde med de her farver. Med hvad for nogle farver? De farver vi har, de er ikke særlig fede. Nå, ja. Det kan der være noget om. Andre farver 3. Men nej, det er fint nok. Sådan her. Oh my god, lad nu være med. Der skal ikke være zombier, det gider jeg bare ikke. Kan du ikke lide zombier? Nej. Er du zombicist? Zombicist, ja, fuck den. Fuck zombierne. Fuck zombie. Intern. Nå, hvad kommer vi til? Jeg tror faktisk, nu er fundamentet til huset færdigt, ikke? Og så skal vi bare lige gøre sådan her. Sådan her. Det er skide godt, Lukas. Det her bliver mega monsterflot starterhus. Det bliver pis godt. Men nu bliver det fandme også snart mørkt, så vi skal skynde os. Ja, kan du ikke lige få bygget nogle døre? Jo, lige om lidt. Jeg skal lige få det her. Så prøver jeg at bygge en gang op under til minen, eller til vores hus. Skide godt. Hold da kæft, mand. Der hakkede den stemme godt nok. Jeg havde glemt, hvordan man lavede... hvordan man lavede fins. Sådan der. Skide godt. It works. Dum, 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 dum. Sådan der. Super, Vinso. Sådan der. Og du har også fået hugget noget. Vinso, kan du se mit navneskilt? Ja. Okay, hvis jeg går den her vej, går jeg så imod dig? Hvilken vej? Prøv at se her, 2 sekunder, du kan se den nu. Den her vej. Jeg er over dig lige nu. Ja. Lige nu er du på vej ud af bjerget. Okay, så du er over mig lige nu. Så hvis jeg går op lige nu, så er jeg inde i huset. Nej. Du kommer op ved siden af huset, men bare gør det, det er fint nok. Hvad med nu? Går jeg så op i huset? 2 sekunder. Ja, det gør du. Det var da perfekt.
Nej, det gør du ikke. Du skal lige lidt til siden. Den anden side. Gå tilbage, og så til... Ja, der. Mand, der døde min hakke. Eller gik den i stykker. Der døde den. Fedt udtryk. Ellers så... Jeg hugger bare ned til det, okay? Nej, men jeg har masser af sten. Hallo. Hallo, Nu kan du burde høre jeg mig? være her. Hvad så? Jeg laver en trappe op. God idé. Jeg har heller ikke rigtig nogen anden måde op lige nu. Hvorfor bruger du også en trap-pickaxe? Som jeg sagde, min økse, eller min ting, der er gået i stykker. Flyt sin sige. Skide godt. Virkelig god trappe. Jeg tænker bare, at vi bruger en stige. Ja, i stedet for. Ja. Oh my god. Det hul der, det skal lappes, og det skal være nu. Jeg tror, det her er nok. Prøv at se. Så gør vi bare. Har du sat noget? Så skal vi bare ligge sådan her. Bum, bum, bum. Bum, bum, Hvordan kommer jeg derop? bum. Bum, bum, bum. Sådan der, skide godt. Så skal vi lige have noget jord. Easy. Så skal vi lige herind. Nu kommer zombierne snart, men vi har sådan en fin barrikade. Ja, bortset fra, at der er frit åben der! Rolig. Styr på det. Eller noget. Eller noget. Sådan der. Easy. Prøv lige at se et view. Det er sgu luksus. Så jeg laver lige en dør. Det skal være en fancy dør. Fancy. Sådan der. Det er fancy døren. Smukt. Ja, det er fandme en fancy dør. Oh my god. Ja, ikke? Og så skal vi bare lige gøre sådan her. Så laver vi det her om til trapper. Så nu tror jeg, vi er nok trapper. Så de kan komme op. Så er der godt belyst. Ja, bortset fra, at jeg fjerner det igen. Nej, altså ikke ovenpå. Det skal du sgu ikke gøre, du. Sådan der. Altså bare være belysning hele vejen hen, du. Nå nej, det skal der så ikke, fordi at, der skal du sætte dine ting. Ikke også, Philip? Yep. Men ja, nu tror jeg. Men hvad ellers? Hvad har du at fortælle? Hvordan går livet? Jamen livet i går sgu dejligt, du. Det er sgu godt. Ja. Jeg er beæret over, at jeg kan være med, må jeg sige. Som en lille mod fra Pitch Gaming, så snakker jeg med legenden selv. Men vi håber måske også, at der er, eller jeg gør i hvert fald, at der er nogle af de gode Pitch Gaming viewers, som gider se med. Eller hvad? Gør vi, Ja. gør vi det? Det gør vi Jeg sgu. gør i hvert fald. Ja, det gør jeg sgu også, du. Det gør jeg også. Også, vi skal bare have lavet et par streams, hvor vi lige sådan announcer det, ikke? Yep. Nå, men skaffer vi noget kul? Der er mad. It was at this moment that he knew. He fucked up.